Jeg siger for det meste, jeg er født i Guatemala, min far fra Tyskland, min mor fra Schweiz, jeg bor i Danmark. Og du voksede op i Guatemala indtil du var 10 år gammel, men du var ikke bare der? Nej, altså vi har altid rejst meget. Mine forældre de tog mig med til Afrika og Indien, Asien. Og så har vi også boet i husbil meget. Så vi har været i rigtig mange lande. Ved du, hvor mange lande du har været i? Nej. Hvornår talte du sidst? Ja, jeg har ikke så meget styr på det, men jeg vil sige måske omkring 30 eller noget i den stil. Og det var ikke ferierejser, I tog på, hvor I lå på stranden. Hvad gjorde I? Jamen, det var mere sådan adventure-rejser. Det var bare for at opleve forskellige lande. Men selvfølgelig, min far, han lever jo at være gademusiker. Så han spillede undervejs i alle de her lande, som vi kom igennem. Og det er klart, i for eksempel Afrika, så var det jo mere sådan for underholdningens skyld, end for pengenes skyld. Fordi at man blev jo modtaget helt fantastisk af folk, når man som turist stiller sig op i en eller anden lille landsby i Afrika og spiller for dem. Og hvornår kom du med på det eventyr? Hvornår var du ude på gaden sammen med ham og spille? Jeg startede, jeg tror jeg lærte den første sang, da jeg var 5. Ja. Og spillede trommer med ham, når jeg havde lyst. Så det var det, vi lige så, det klip. Og går man på YouTube, kan man jo se dig i alle mulige byer om sommeren, om vinteren og så videre, spille alle mulige sange verden rundt. Ja, det har jeg jo gjort. Jeg er 21, men jeg har faktisk lavet musik i over 15 år nu. Og har spillet bas og guitar og synger, så ja. Og så ender du på Bornholm. Ja. Hvorfor det? Jamen, det er fordi, at mine forældre, de havde nogle venner i Guatemala, som faktisk oprindeligt kom fra Bornholm. Og på det tidspunkt gik jeg på en international skole i Guatemala, som kun gik til 9. klasse. Ja. Så det ville gerne flytte til Europa for at give mig muligheden for en videregående uddannelse, hvis jeg havde lyst til det senere hen. Og så blev det Bornholm, fordi at vi besøgte de her venner, og mine forældre elskede sig ligesom i naturen derovre og idyllen på en eller anden måde. Det var... Så du bliver smidt som 10-årig i en dansk klasse? Ja. Hvor meget dansk kunne du? Ikke et ord. Hvor meget engelsk kunne de? Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and